Hvad så fejlen? I dag der skal mig og Jeppe, vi skal spille noget bordtennis med det her grej. Og vi skal spille derovre, og lad os bare komme i gang. Så skal vi se. Og husk at like og abonnere, når videoen er færdig. Og skriv hvem der er bedst. Og skriv hvem der er bedst, ja. Kom nu. Det er længere. Hey! Det er længere. Og som I kan se, så er det Jeppes største fejldag. Og vi vil gerne fejre min ven Rasmus. Han blev 11 år i dag. Det var vores fødselsdag. Han fik nogle gaver. Headshot! Og G han er lidt narkoman i dag, fordi han gerne vil skyde mig i hovedet. Det er ikke min skyld. Hvor fanden er bolden? Det er nogle personbiler i. Det er højby. Kan I se, hvad jeg mener? Hvad er det bare en anden? Hvor jeg må lidt højt. Og med det. Og det er bare... Flygt. Nå, det var det ikke længere, det første 20 år. Åh, nu er jeg gammel lort. Nå, det er jo lort. Det er bare fod. Ja, for vi fik lige noget slik, og det var noget dejligt. Nemlig lørdag i dag. Det er lørdagsslik. Det var kinesisk jo. Casinoer! Casinoer! Og hvis den her video får 5 likes, så laver vi en ny en. 5 likes. Hvis I gider. Ja, hvis I gider at give den en like. Nej, jeg mener, at hvis vi gider at lave en ny video. Ja, hvis vi gider at lave en ny video. Men vi er ikke sådan nogle dårne køer. Nej, du er meget. Hvad? Du er en dårlig. Jeg er ligesom ikke klar. Det er du. Det er ikke så skørt. Jo. Okay, nu må vi kun spille med vores dårlige hold. Hvor?
Okay, bolden, nu må jeg spille med venstre, og G må spille med venstre, fordi det er vores dårlige hånd. Og... Okay, nu laver vi headshot. Fuck, nu laver G headshot. Hey! Og så går jeg også. Jeg skyder bare bolden væk. Jeg slutter, fordi vi ikke har mere slik. Tak fordi I så med, folkens. Husk at smide et like og abonnere. Og ja, I må have det som I ser ud. Tak helvede til. Farvel. Kan I have det godt?